Hvornår startede du med at dyrke atletik? Det gjorde jeg på gymnasiet. Der var et par stykker, som lavede atletik i 1900 dengang, og i disse tider der lavede man atletik på gymnasierne, både i idrætsundervisning, og man konkurrerede også med andre gymnasier. Det var rigtig, rigtig sjovt at være til sig det, og der jeg blev fanget med. Og hvilke discipliner dyrkede du? Jamen, som gammel håndboldspiller, så startede man med spydkast, men jeg gled ret hurtigt over i diskuskast, har lavet lidt kuglestød, lidt kast til fem kamp og den slags. Jeg synes, der er mange fascinerende ting i atletikken, men hvis man sådan ser det meget overordnet, så synes jeg, det er en meget karakteropbyggende idræt. Jeg ser rundt omkring dem, som har lavet atletik på et seriøst niveau, de klarer sig faktisk også rigtig, rigtig godt i andre sfære af deres liv. Fordi de kan tage nogle af de der kan man sige, kvaliteter med sig i andre sfære. Jeg vil gerne sige lidt om, hvor bredt atletikken spænder. Det sagde jeg, og samme anekdote fortalte dengang, at jeg blev valgt ind. Og der havde jeg lige samme dag været ude og været official ved nogle små piger, der støttede kugle med 1 kilos kugle, tror jeg, og støtte 5 meter. Og jeg har også været official den dag, at Werner Gøntør lavede sin fantastiske serie med et bedste støtte på 22-18. Og det spænder ligesom det gigantiske spænd, der er i atletikken, og også at atletikken er for alle. Fra de små piger, der kan lige håndtere en 1 kilos kugle, til de store stærke mænd, der kan støde en 7 kilos kugle, næsten helt ude inden af kastegården. Så det synes jeg, og det tænker jeg meget over dengang, altså, det viser virkelig noget om bredden i vores idræt. Jeg vil gerne være med til, at vi stadigvæk arbejder hen imod den professionalisering af den måde, vi driver atletikforbundet på. Jeg er også meget optaget af bestyrelsens synlighed, og så er jeg også optaget af, at vi måske bliver lige en kende skarpere på økonomistyring og på synlighed og gennemskuelighed i forretningen Dansk Atletikforbund. Jeg synes ikke måske, at DAF skal flytte sig særlig meget, men jeg håber da, at vi bare bliver en lille smule bedre til alting. Lige har lidt flere aktive med til de store stævner, har lidt flere børn, der laver træning og konkurrencer, har lidt flere, måske specielt af juniorudøverne, der bliver hængende. Sådan en masse små parametre, jeg godt kunne tænke mig at blive strammet en lille smule op. Men derudover så synes jeg, at Atletikforbundet jo trods alt stadigvæk med knap 40.000 medlemmer gør det rigtig, rigtig godt.